Aabenraa har gennem generationer været udsat for mange oversvømmelser, og som derved omkransede byen af vand, helt ud til Kongehøjen i Hjelmskov. Der var tidligere en markør kaldet 2-meter-kurven, som en markering af, hvor man mente, det var sikkert at bygge boliger med mere, uden risiko for, at husene skulle løde væk under højvande. Det var netop, hvad der skete med et af de 2 langhuse over for markedspladsen, der oprindeligt var indrettet som boliger til værftsarbejdere på et af byens derværende 5 træskibsværfter. De var formentlig ikke bygget af de bedste materialer, så det forreste af de 2 langhuse skyllede bogstaveligt talt væk. Den 12. til 14. november 1872 blev store dele af Sønderjyllands østkyst oversvømmet under en meget langvarig og særdeles kraftig østenstorm, som kulminerede med en orkan. Vandstanden nåede op over 3 meter. Værst var det i Aabenraa, hvor vandet nåede hele 10 fod, det vil sige 3,3 meter op over den normale vandstand. Langhusene ved markedspladsen var på det katastrofale tidspunkt og siden krigen i 1864 udlejet til den tyske militære garnison, og som efterfølgende valgte at flytte garnisonen til Haderslev. En situation som 1872 stormfloden vurderes til kun at ville forekomme en enkelt gang i løbet af en periode på 700-1000 år. Nytårsaften 1904 var den gal igen, men dog ikke så slemt som i 1872. Men cirka 2 meter over normalen er dog værd at skrive hjem om, ikke mindst fra Aabenraa, hvor 945 kreaturer druknede på karantænestationen på Gammelhavn. De blev sejlet ud og sænket på fjorden. Men den følgende sommer skyllede masser af døde kreaturkroppe ind på stranden, hvilket så gav andre problemer. juli 1931. Der var der igen oversvømmelser. Efter uheldig kombination af højvande og usædvanligt kraftigt regnvejr. I november 1941 og 1949 1954 var det igen galt med højvandet i Aabenraa. Siden 1990 har den gennemsnitlige årlige nedbør i Danmark været på omkring 745 mm og er således tiltaget med ca. 100 millimeter siden de systematiske målinger begyndte i 1874. Nu har vi 2018, og DMI varsler for årene frem efter meget farligt vejr, med forekommende vandstande på 1,5 til 1,8 meter over daglige vande, hvilket er tæt på den før omtalte sikkerhedslinje, som vi har benævnt som 2-meter-kurven. Den sidste oversvømmelse, jeg vil medtage her i filmen, det var den 4. november 1995. Vandet steg 2 meter over normal vandstand. Aabenraa havn og flere områder i byen blev oversvømmet.
Men mange husker nok, at der efterfølgende har været situationer med højvande i Aabenraa. Blandt andet november 2006 samt september 2009 og senere. Og vi vil nok opleve, at flere kommer i årene fremefter. Er man interesseret i at se nogle af de gamle vandstandshøjdemærker? Ja, så er det på den gamle toldbåd nede på Skibroen, de kan ses. Og der måske overraskes over, hvor voldsomt det må have været dengang i Aabenraa i gamle dage.